Men jeg tænker, masterplanen den bringer os rigtig tæt på det mål, hvis den bliver realiseret. Det er lidt det der med, at vi godt tænker os, at der sker et samlet løft. Mission completed. Og den kom til at hedde Augustenborg. Og dermed bliver den her sidegren af hertugen af Slesvig-Holsten-Sønderborg til Augustenborg. Hvor er det, hertugen har sat sit aftryk på Augustenborg? Midt på alt ligger en kulturhistorisk perle, der ikke er opdaget endnu. Hertugbyen Augustenborg. Byen emmer af kultur og historie og er omgivet af natur og hav. Den vil gerne invitere verden indenfor. Sønderborg Kommune vil gerne vise den frem. Her fortæller vi om hertugernes Augustenborg. Velkommen til første del af vores tv-serie om hertugernes Augustenborg. Baggrund og masterplan. Historien om Augustenborg starter mange hundrede år inden det Augustenborg slot, vi kender i dag, blev bygget. Carsten Porskrog Rasmussen starter her vores fortælling om, hvordan den lille landsby Stavnsbøl med kun 11 gårde endte som hertugby. Historien om Augustenborgerne har en begyndelse allerede i den første hertugs bedstefar, hertug Hans den Yngre. Han var kongesøn, yngste søn af kong Christian den 3. og dronning Dorothea. Og på det tidspunkt var både traditionen og statsretten, at yngre sønner fik deres arv som en andel af hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Og i 1564 blev det aftalt, at Hans blandt andet skulle have Sønderborg og Nordborg slotte med alle de kongelige godser på og ejendomme her på egnen. I 1568 blev han gift, flyttede ind på Sønderborg slot, og han overtog endegyldigt området i 1571, da hans mor, der sad som enke, døde. Og igennem de næste 50 år, så omskabte hertug Hans hele egnen. Han købte adelen ud af egnen, så han kom til at eje så godt som hele Als og det meste af Sundeved og hele Ærø. Han byggede slotte, kirker, anlagde store herregårde, så det blev i virkeligheden et kæmpestort storgods, en kæmpestor virksomhed, kan man sige. Udover den virksomhed, så er hertug Hans også kendt for, at han i sine to ægteskaber fik ikke mindre end 23 børn. 4 børn i andet ægteskab døde som små, men 19 blev voksne, 10 drenge og 9 piger. De fleste af pigerne blev efterhånden gift. Drengene fik at vide, at de måtte vente, for han havde ikke sådan råd til også at forsørge, hvis de alle sammen skulle have koner og børn. Der var kun en af sønnerne, der fik lov til at gifte sig, mens Hans levede. Og alle de andre, de ventede, og de ventede og ventede, for han blev meget gammel. Og da han så til sidst dør i 1622, der var der 6 sønner tilbage. I årene inden havde han flere gange skrevet testamente, og det blev så lavet om ind imellem. Den sidste version, som er fra 1621, der deler han sine besiddelser op i 5 små hertugdømmer. Og han fik så sønnerne til at skrive under på, at de var indforstået i at rette sig efter det, han bestemte, og så først bagefter fyldte han ud, hvem der skulle have hvad. Og den eneste søn, der var gift, Alexander, fik så som arv tillagt Sønderborg Slot med Sønderborg By, den sydlige halvdel af øen Als, og herregården Sandbjerg og 3 landsbyer over på Sundevedsiden. Og det overtager Alexander så i 1622, da faren døde. Og Alexander var på det tidspunkt allerede en moden herre og havde været gift i ganske mange år. Han havde også mange børn, og han nåede i øvrigt kun at være hertug her i Sønderborg i 5 år, før han også døde. Han efterlod sig ganske ligesom sin far 6 sønner. Men nu var man så godt klar over, at det at dele det sydlige Als i 6 små hertugdømmer, det var ikke muligt. Så derfor bestemte han i sit testamente, at den ældste søn, hertug Hans Christian, skulle arve det hele. Og de 5 yngre sønner fik så tillagt en årlig betaling, en apanage, og ellers skulle de prøve at klare sig selv. 4 af dem drog til udlandet og prøvede sig som officerer med varierende held. Men en søn af de 5 yngre, nemlig den 3. ældste søn af dem alle sammen, Ernst Günther, blev her på egnen. Men det har jo været
indgangen til hertugen. Man kan jo sige, at tidligere så har dæmningen jo heller ikke været der. I hertugtiden havde vi ikke dæmning over der. Der skulle du helt ud fra bro og ind igennem byen, så du kom en helt anden vej fra. Så når man har Slotsallé, som går ud fra selve hertugslottet, så er det den ankomstakse, man vil komme ind af. Så hele området har jo ændret sig gennem årene. Og det er også det, der kan måske være lidt svært at aflæse i dag, fordi at vi er vant til at komme til byen på en bestemt måde. Men oprindeligt i hertugens tid, så har det ligesom været en anden måde, man kom til byen. For der lå der ude i bro en bro, man skulle over for at komme over det her vådområde ved Lillehav og selve indsejlingen til Augustenborg. Ved også, at hertugen har så haft en lille færgeleje, så han kunne sejle ud, men det har heller ikke ligget, hvor havnen ligger i dag. Det har ligget tættere på slotsbygningerne. Vil du kort fortælle lidt om kulturmiljøer, og hvorfor de er vigtige? Ja, altså her i landet, så har vi jo mange forskellige områder, som har både historisk, men også kulturel vigtighed for den måde, vi ligesom kigger på vores omkringværende miljø. Og når vi så går ind og definerer kulturmiljøer, så går vi ind og kigger her, om er der en særlig fortælling, eller er der noget særligt, som vi oplever i de her kulturmiljøer, som vi mener er værd at både bevare og også beskytte, men også på en eller anden måde at give videre til de næste generationer. Så det er noget af det, som vi kigger på, når vi arbejder med kulturmiljøer. Har vi noget særligt her, som kan noget, og som vi gerne vil videreformidle til altså både borgere, men også til næste generationer? Og her tænker jeg også på, at alder er ikke nødvendigvis et krav, nej, fordi at kulturmiljø, og der kan også være noget meget nye. Altså det handler meget om den fortælling, der er i et område. Er det synligt, at der har været et eller andet miljø? Hvad er det, der gør Augustenborg så specielt? Jamen, vi har jo af andre fået fortalt, og vi har selv en tro på, at Augustenborg har et kæmpe potentiale som både kulturby, men også som bosætningsområde. Altså Sønderborg by er jo sådan ved at nå sine grænser for udvidelse. Augustenborg ligger fantastisk tæt på, men alligevel i landlige omgivelser. Så vi ser virkelig Augustenborg som har en stærk fremtid og som et stærkt element i udviklingen af hele Sønderborg Kommune. Så det er jo derfor, vi og vores forvaltning har lagt rigtig mange kræfter i at afdække, hvad er det så? Hvad er det så, Augustenborg kan, og hvad er det, vi skal satse på her? Kan du fortælle lidt om processen bag masterplanen? Fordi det har jo været en lang proces. Det har været en rigtig lang proces, og som sagt har vi jo haft kloge folk udefra til at overbevise os om, at der er en masse kvalitet. Borgerne i Augustenborg er jo ikke i tvivl om, at det er et fantastisk sted, at der er en masse historie og en masse kultur, som ikke kommer godt nok frem i lyset. De er stolte af deres by, men de var mere stolte af dem for nogle år siden, fordi at også Augustenborg er jo blevet slidt på nogle områder. Så der har været, det har været nemt, synes jeg, at engagere borgerne i at sige, hvad kunne fremtiden være her, og vi har en masse idéer. Så der har været afholdt masser af workshops, borgermøder og involvering omkring det her. Og det har været indtil nu en rigtig givtig proces, både for de lokale, men bestemt også for vores forvaltning. Så I har ikke først skulle omvende? Nej, det synes jeg ikke. De har været med fra begyndelsen. Ja, altså, der er jo altid nogle elementer, hvor man kan blive lidt bekymret. Skal vi nu være sådan en historisk, et historisk sted bare i gåseøjne? Og der er det jo, at det har været vigtigt at arbejde med, at det handler både om historie og oplevelser for turister, men det handler i høj grad også om livet og mulighederne for de lokale. Og det synes jeg, altså der, som sagt, har hun brugt meget tid også på aflive nogle af de myter, der jo også kan opstå og så videre. Så jeg føler virkelig, at borgerne har været med. Det er en forening, der blev startet i januar 2015. Og det skyldes, at en række folk her i byen har gået og kigget på, at de gamle huse her i byen forfaldt mere og mere, især det hus, vi står i. Og
var blevet enige om, at noget måtte gøres. Og så stifter man en bevaringsforening for at få større indflydelse og prøve at råbe politikere op og få gjort noget ved det. Og det er egentlig det, der er baggrunden for det. Ønsket om at bevare den gamle bydel, den gamle kulturarv for eftertiden. Nu nævnte du det her. Det er jo et stort projekt, som I har sat i gang. Har I andre projekter i gang? Altså, vi har jo en del aktiviteter i gang. Vi har ikke tilsvarende store projekter som det her, men vi har jo en del aktiviteter, både store og små. Vi har holdt workshops for at vise folk, hvad planerne for den renovering af bydelen handler om. Altså, hele regionen her i Sønderjylland er lidt speciel i sig selv, men omkring Augustenborg, der oplever vi det ret tydeligt, fordi vi har det her hertugdømmes centrale område, hvor vi har et hertugslot, og så har vi en by, der er vokset op omkring det her slot. Tidligere så var der nogle små landsbyer, eller der var en lille landsby med nogle gårde, hvor hertugen så vælger at sige, her skal jeg bygge min residens, og så fjerner han mange af de her gårde, og placerer så de funktioner, han har behov for i forhold til at køre et hof og køre et centralt styret område for det her sted. Og det betyder så, at man bygger en masse huse, som har direkte forbindelse ind i den her hertugfortælling, og har direkte forbindelse til hertugens virke i området. Og det ser man ikke så mange steder her i Danmark. Det er primært her i Sønderjylland, at vi kan se de her hertug-elementer. Der er lidt ned i Tyskland og sådan noget, men ellers så er det ret sådan unikt, at vi har det i Danmark, og det er meget helstøbt i Augustenborg. Fortællingen om Augustenborg fortsætter efterhånden, som det går bedre for hertugerne. Ernst Günther blev her på egen. Ja, det vil sige, at han forsøgte sig faktisk en kort periode som officer. Det var den danske hær. Og Christian IV. Var ikke imponeret. Han skriver om ham, at denne hertug ved bedre at sætte sit hår, end at lede et kompagnirytter. Og i hvert fald fik han ikke nogen militær karriere. Han flytter så tilbage her til Sønderborg og indrettede sig i et stort hus op på Sønderborgs hovedgade, Perlegade, kendt som Ernst Günthers Palæ. Og det stod der faktisk helt ind til Sønderborg blev bombet i 1864, hvor det blev ødelagt. Der er en havemur tilbage. Mens han bor her, så sker der det i 1646, at den danske konges søn, Frederik, den senere Frederik den 3., og hans nye kone, Sofia Amalie, flytter ind i Flensborg. De er fordrevet fra det område, fyrstebiskopdømmet Bremen, hvor Frederik havde siddet, og nu indretter de sig i Flensborg. Og der knytter de kontakt til familierne, fyrstefamilierne her på egnen. De lærer tydeligvis Ernst Günther at kende. De knytter også familie til Ernst Günthers fætre og kusiner på Glücksborg Slot. I 1648 bliver de kongepar. De bliver ved med at bevare en forbindelse til Flensborg, til egnen og til de her familier. Og i 1651 holder de så bryllup for Ernst Günther og hans kusine Auguste fra Augustenborg. De er ganske forskellige alder. Ernst Günther er noget retning af dobbelt så gammel, som hun er. Men de bliver altså gift, og kongeparet holder bryllup og giver dem i bryllupsgave blandt andet halvanden landsby midt på Als, som kongen af forskellige årsager råder over, nemlig landsbyen Stavnsbøl og halvdelen af Sæbelev. Og over de næste cirka 10 år, så nedlægger Ernst Günther så Stavnsbøl. Og i stedet for landsbyen Stavnsbøl, som havde været på 11 gårde, kom der en ganske stor herregård med en hovedbygning, der var i bindingsværk, men i fire fløje. Og den herregård opkaldte Ernst Günther efter sin kone, Auguste, og den kom til at hedde Augustenborg. Og dermed bliver den her sidegren af hertugerne af Slesvig-Holsten-Sønderborg til augustenborgerne. Det, at man kalder dem hertugerne af Augustenborg, det kommer sådan set først med tiden over de kommende generationer. Men som særlig hertuglinje kan man sige, at den grundlagt i 1651, da Ernst Günther blev grundlagt med Auguste og fik overladt det egentlig ret lille område midt på alt, der senere voksede sig
til store godser, der omfattede en meget stor del af egnen omkring Sønderborg og Augustenborg og Gråsten. Kan du fortælle lidt om udarbejdelsen af masterplanen? Ja, altså vi startede jo egentlig for mange år siden efterhånden med at lave nogle forundersøgelser. Vi kørte et forprojekt, hvor vi kiggede lidt på blandt andet kulturmiljøet. Hvad er det for en størrelse, vi har? Vi fik lavet nogle analyser på, ligesom, hvad er det for et område, vi kigger ind i, og hvorfor tror vi på, at det her det er noget specielt. Og i den sammenhæng, der havde vi besøg af et andet projekt, som kører op fra Arkitektskolen i Aarhus, som i samarbejde med Realdania havde noget, der hed umistelige kulturmiljøer. Og de kontaktede Sønderborg Kommune og sagde, hvor vi kom ud og kiggede på, har I nogle spændende områder, vi skal se nærmere på og hjælpe jer med at få kortlagt ind i jeres ja, kulturmiljøkortlægning. Og i den sammenhæng, så hjælp vi dem med at sige, prøv at kigge på det her for os. Vi tænker, at vi har nogle forskellige steder her, og der var de blandt andet forbi Augustenborg. Og i den analyse, de lavede i forhold til at kigge på kulturmiljø, så de parametre, de målte på i forhold til, hvor værdifuldt et kulturmiljø er, eller hvor mange potentialer, der ligesom er bundet ind i et kulturmiljø fremadrettet, så viste Augustenborg sig at være sådan rigtig unik og virkelig skulle højt på alle de parametre, de målte på. Ja, de fik 41 ud af 42 mulige. Der var en enkelt pind, der ikke blev udfyldt, men ellers så var det simpelthen altså noget af det bedste, man kunne få på den skala. Og det er jo så også noget af det, vi har godt lidt vidst i forvejen, men også ligesom fik pointeret dem. Vi har noget her, der er ganske særligt. Hvordan kan vi så arbejde videre med det? Samtidig så kørte vi så nogle andre forskellige analyser. Vi var ude og lave noget safe-registrering i området. Det er, hvor man er ude og kigge bevaringsværdige bygninger og se, altså, har vi nogle værdifulde bygninger i området med høj bevaringsværdi. Og det vidste vi nok godt, at vi nok havde noget af derude. Vi vidste også godt lidt i forvejen, men det er altid rart at få kigget på lidt nærmere. Og det viser selvfølgelig, at der var en stor koncentration af de her bevaringsværdige bygninger inde i Augustenborg bykern. Samtidig med, var der også en håndfuld fredede bygninger, som ligesom underbyggede det her. Så skete der noget i Augustenborg med, at tidligere så sygehuset, de havde en afdeling derude for psykiatriske patienter. Den valgte de så at flytte til Aabenraa, og det betød så, at slotsbygningerne stod tomme. Så de bygninger, hvor der egentlig var det store primære erhverv i byen, kom til at ændre sig fuldstændig. Og de stod tomme i et par år, og heldigvis så i forbindelse med staten lavede udflytninger af statslige arbejdspladser, så fik de peget på Augustenborg til at huse, dengang hed det Fiskeri- og Landbrugsstyrelsen. I dag er det vist bare Landbrugsstyrelsen. Men det betød så, at der kom helt nyt erhverv ind i byen, og der ligesom skete en omvæltning på en ret stor skala, som vi ellers ikke selv kunne styre. Men det betød også, at tiden måske var moden til, at nu skulle vi til at kigge nærmere på byen. Alt det her leder sig over i, at man politisk beslutter, vi vil gerne have lavet en masterplan. Altså, hvad er det for nogle ting, vi skal kigge på? Hvad er det for en udvikling, Augustenborg kan rumme? Og hvad er det for en fremtidsperspektiv, der ligger i sådan en by? Jeg har tænkt lidt over på med masterplanen, de overvejelser, man har gjort sig. Men dem ved jeg jo ikke, hvad er. Men hvad har vægtet mest? Har det været arkitektur? Har det altså perioden, bygningerne, eller er det kulturmiljøet, eller er det kommunens vækst? Altså det er jo lidt det samme, du egentlig sidder og siger, fordi at alle de her elementer taler lidt den samme retning. Så det er ikke noget med, at man vælger det ene frem for det andet, fordi at vi mener lidt, at det hele er sameksisterende i den her by. Man tror tit, at når man peger på bevaringsværdi eller fredet ejendom eller fodpeget kulturmiljø, at så kan man ikke få lov at gøre så meget. Men det handler måske om at kigge på, altså, hvad er det for nogle værdier, vi har? Hvad er det for nogle værdier, som er særlig unikke her? Og kan det så skabe en god grobund for at lave en god udvikling i byen? Hvorfor skal Augustenborg være særlig frem for andre byer? Det er fordi, at vi har noget her, som man ikke kan tilføre udefra, fordi det er her i forvejen. Så det er ligesom stedets potentiale, vi bygger videre på, når vi kigger på de her elementer. Og det er så også et godt udgangspunkt for generel udvikling. Nu er masterplanen, den er lavet. Byrådet har besluttet, at den skal gennemføres. Og så kunne vi jo sådan set sige, så er opgaven jo egentlig fuldført. Mission completed. Og hvad skal vi så egentlig bruge bevaringsforeningen til efterfølgende? For nu er opgaven jo løst. Men vi ser det mere som, at det egentlig er en milesten på vejen. Så vi ser vores rolle fortsat i at støtte op og være med til at holde ambitionsniveauet
Masterplanen, som bliver lagt op til nu, den bliver gennemført over en periode på 10 år, altså fra 24 til 34. Og der kan vi jo opleve skiftende byråd, skiftende forvaltninger, og dermed så risikerer vi jo også, at der kan være skiftende ambitionsniveau. Så vi skal være der for at holde fast i det høje ambitionsniveau, der er lagt med den nuværende masterplan. Og vi skal, det er lang tid, så vi er jo også nødt til at prøve at fastholde byens interesse i det projekt og understøtte den i det projekt. Det får mig lidt ind på mit næste spørgsmål. Det er, hvor stor en del af den her proces har borgerne været i Augustenborg? Altså det er jo vigtigt, at når man gerne vil udvikling, at man også tænker på, hvem er det, vi udvikler for, og hvorfor udvikler vi noget. Fordi man kan ikke bare komme og trække noget ned overhovedet på folk, og så tro, at det er rigtig fint det hele. Så altså dem, der bor i byen, og dem, der bruger byen på forskellige måder, er jo en ret essentiel element for, at udviklingen kan lykkes, og også at være vedvarende. Det nytter ikke noget at putte en masse penge i et område, og så finde ud af, at altså, det får lov til at stå i 10 små år, så forfalder det hele igen, for der ikke er nogen, der ligesom driver det videre. Nej, men jeg tænker på, har de været med til at komme med input til masterplanen? Ja, det har de. Altså i de her fire spor, som vi snakker om, der har vi jo haft løbende møder i forskellige grupper. Vi har også holdt nogle fælles møder. Vi har haft nogle byvandringer derude, hvor vi har kigget på ting specifikt, og ligesom bedt dem om at byde ind med at sige, altså, hvad mener I, der skal ske herude i Augustenborg? Så de har været en stor del af det, den del i masterplanen, der hedder handlingskataloget. Alle de her handlinger er jo opstået, fordi nogen har haft en god idé, eller har sagt, det her kunne jeg godt tænke mig at være i byen, eller jeg kunne godt tænke mig at forfølge det her. Det er noget, jeg brænder for, skal ske, hvor jeg bor og sådan noget. Så de har en rigtig stor del af at få handlingskataloget til at fylde det her, og også til at pege på, hvor ligger vores udvikling henne. Nu har jeg været ude og se Hofrådens Hus, og har hørt fortællingen om det. Og kan man lære noget af de gamle bygninger, som man kan bruge i dag, og måske bygge videre på? Ja, da den selvejende institution overtog huset i 2015, der var det jo virkelig forfaldent. Og det første, der skulle ske, det var jo at sikre, at det ikke forfaldt endnu mere. Så derfor gik man i gang med at få renoveret taget, for simpelthen at sikre, at det ikke regnede ind. Det var så galt. Og siden så har vi jo haft frivillige i gang med at lave renovering udvendigt. Det var så heldigt, at der var mange, der var interesseret i at være med. Så dengang og også nu, der har vi hverdagsholdet, som er omkring 16-17 frivillige, som arbejder her hver mandag, kommer her, og det er jo i praksis dem, der har lavet store dele af de renoveringer, der er sket. Altså selv tagrenoveringen var nødt til at ske med professionel hjælp. Vinduesrenoveringen er også sket med professionel hjælp. Men alle de andre ting, som de frivillige kunne lave, har de gennemført. Tit er det jo det hårde arbejde, det slidsomme arbejde, det er jo det, der falder i de frivillige slod. Hvad er planen med huset? Ja, nu er vi jo der, hvor den udvendige renovering er færdiggjort, og det står rigtig flot. Der er blevet lavet nogle midlertidige indretninger indvendigt, sådan at man kan begynde at bruge det. Og det bliver så altså, de helt rå og ufærdige lokaler, som vi gerne vil begynde at bruge til nogle aktiviteter. Altså, vi kunne godt tænke os i foreningen, at Hofrådens Hus blev til et samlingspunkt i byen. Og der kommer til at ske nogle aktiviteter her, som gør, at folk i byen begynder at se det som deres hus, som byens hus. Og på den måde, at det får det bliver forankret her i byen. Det er det, som jeg i hvert fald meget gerne vil arbejde med, og som vi i foreningen er ved at tage hul på. Det er altid godt at kigge lidt tilbage i tiden og sige, altså, hvad var vi gode til tidligere, og hvad ved vi i forhold til gamle håndværk? Og selvfølgelig er der nye metoder og nye ting og nye krav til, hvordan vi bygger i dag. Men der er også noget med at sige, altså, hvad er materialets levetid? Hvordan kan vi passe lidt bedre på vores bygninger, og hvordan kan vi få noget til at strække i rigtig mange år i forhold til både, hvordan vi bygger i dag, men også til, hvordan vi vedligeholder vores bygninger? Og det er lidt uanset, om det er bevaringsværdigt, eller fredet, eller et ganske almindeligt hus. Altså det kan vi jo alle sammen lære et eller andet dag at sige, altså, hvordan passer vi på vores område og vores egen dele, uden at bruge unødvendige ressourcer.
som jeg vil sige, den proces, de har været igennem med at kigge på selve bygningen og næsten skille den ad og komme rigtig godt ind under den, giver også en forståelse for byggeprocesser og måske også lidt mod på, at man godt selv tør at gå i gang med nogle ting i forhold til sin egen ejendom. Nogle gange så kan det virke svært, når man kigger på det, men når man først får lov at gå lidt nærmere i dybden, så kan det måske godt blive mere enkelt, end man lige troede, det skulle være fra starten. Hele den gamle bydel, med nogle meget få undtagelser, trænger til istandsættelse. Ja. Men den er jo sammenhængende som sådan. Kommer I med forslag til, hvordan det er, at man kan skabe en sammenhæng, både mellem den gamle bydel for sig selv, men også med den nye bydel? Altså når man kigger på et miljø, så bliver det også påvirket i omkringliggende områder. Så selvfølgelig skal der være en overgang, hvor man siger, altså, hvordan spiller det her sammen. Men i første omgang, så koncentrerer vi os simpelthen om der, hvor vi mener, at der er behov for, og der skal ske en forandring i forhold til at istandsætte bygninger. Der er mange, der har det lidt hårdt derude, altså af bygningerne, men der er også mange, som egentlig er i god stand, men måske lige mangler at blive set lidt kærlig på. Så det er lidt det der med, at vi godt tænker os, at der sker et samlet løft i hele området inden for en kort periode, så man også ligesom kan se, at altså byen ser måske lidt pænere ud end på en våd regnværsdag, når man lige får kigget lidt nærmere på bygningerne. Og men jeg tænker også i standsættelse af fortov og lignende. Ja. Den måde at skabe en sammenhæng. Altså, vi har jo både interesse i bygningerne derude, men bygningerne stopper jo ikke nødvendigvis kun ved soklen. Det er jo også det der miljø, når man kigger på safe. Altså, hvad er det for det omkringliggende? Og i dag, der har vi lidt en blandet struktur derude med en asfalt nogle steder, og vi har nogle fliser og sådan noget. Og det er også noget godt, det vi kunne tænke os at få lavet til en mere sådan homogen byrum i forhold til at opleve det som et samlet miljø. Så det er noget af det, som vi også har som nogle af de bærende indsatser, at vi skal have kigget på de nære gader og byrum i den centrale del af Augustenborg. Så ligger der selvfølgelig også sikkert en eller anden plan for, hvordan at man vil vedligeholde resten af byen i forhold til, at man normalt i kommunen er jo inde og vedligeholde gader og veje på sædvanlig vis. Men i første omgang så koncentrerer vi selve projektet om, at det skal ligge her centralt for det her kulturmiljø. Men der er mange mindre ting i byen her, som vi jo egentlig gerne vil have gjort noget ved, og ikke nødvendigvis vente 10 år med. Så det er jo nogle ting, som vi fortsat gerne vil arbejde med. For eksempel så har vi stadigvæk gadebelysning med 4 forskellige farver og lys. Det er jo noget af det, vi gerne vil gøre noget ved. Det er jo sådan noget, man gerne vil rydde lidt op i. Og det er jo sådan, gennem årene, så kan der jo ske forskellige udskiftninger og sådan noget, hvis ikke man er opmærksom på, at der skal være en ensartet ting. Så det er noget af det, som vi rigtig gerne vil have ryddet lidt op i. Og sagt, altså, hvad er det for en belysning, vi skal have her? Hvad er det for en gadelygtehøjde? Skal vi sætte nogle andre bænke op? Hvordan spiller det hele sammen, så at det fremstår som et helt område, man bevæger sig rundt i? Jeg har forstået, at han var en dygtig godsejer. For det lykkedes ham jo at købe mere og mere land til. Ja, altså Hans den Yngre, hvis det er ham, du spørger til. Hans den Yngre var en meget dygtig og driftig godsejer, som jo altså starter med at arve cirka halvdelen af alle de 1100-1200 bondegårde, der var på Als og Sundeved og 3/4 på Ærø, og så over sit liv dels arver noget mere, og dels køber sig til næsten alt det andet, så han kommer til at eje næsten det hele. Og samtidig omlægger han det, så der kommer til at bestå af en række meget store herregårde, der producerer korn og stude til salg. Og bønderne omkring bliver så sat til at gøre hoveri, så herregårdene har meget lave omkostninger. Og det har han uden tvivl tjent penge på. Og han må have været en meget dygtig forretningsmand, for vi kan konstatere, at da han dør, så har han investeret enorme summer i at købe alle disse godser, og han har også investeret ganske mange penge i at bygge 4 slotte og 4 kirker og en hel del herregårde, men han dør stort set gældfri. Og der er så nogen, der har sagt, jamen fik han så ikke pengene fra sin mor og sine koner? Det har jeg sådan set regnet på, og man kan sige, at det han arver fra sin mor og får i medgift med sine 2 koner, det kan dårligt nok
dække det, det kostede at få alle hans mange, eller de fleste af hans mange døtre gift væk. Så der er, om jeg så må sige, ikke økonomisk overskud på kvinderegnskabet. Den eneste mulighed, der er, det er, at han fik selvfølgelig store indtægter fra sine godser, og de indtægter er steget og steget ved hans investeringer. Og så må han modsat de aller fleste fyrster og hertugen i tiden have brugt færre penge, end han tjente. Hvor rigtig mange brugt mere end deres indtægt, så må han have holdt forbruget og under afkastet, så der hele tiden var penge, der kunne investeres i at købe endnu mere jord og bygge endnu mere. For igen, han dør, da han udvidet besiddelserne meget betydeligt, og han dør uden gæld af betydning. Der kommer du vel også lidt med forklaring på, hvorfor havneprojektet ikke er med i masterplanen. Altså man kan sige, da vi kiggede på afgrænsningen i første omgang i forhold til hertugfortællingen, så var vi jo inde og identificere, altså hvor er det hertugen har sat sit aftryk på Augustenborg. Det som ikke er en del af hertugernes Augustenborg, det er jo, som vi har snakket om, institutioner, men inden ret længe, så vil der også gå et projekt i gang på havnen, hvor man kommer til at omdanne havnen til boligområder og få fjernet de sidste rester af den industri, der har været der, og som desværre jo ikke kan eksistere på det sted mere. Så der kommer et nyt projekt der. Og havnen er en væsentlig nyere tilføjelse til Augustenborg, så det har egentlig ikke været en bærende fortælling i hertugfortællingen derude. Og derfor så har vi sagt, at det er et område, der ligger bynært tæt på, men det er ikke en hertugfortælling, vi har nede på havnen. Det er simpelthen en nyere industrifortælling. Derfor er den ikke sådan med i den samlede masterplan for hertugens Augustenborg, fordi at der har ikke rigtig været en havn på samme måde, som vi ser i dag i hertugtiden. Ja, jeg tænker på, at den rapport fra arkitektskolen i 2018 eller 2017, og I købte allerede i 2018. Men der scorer Augustenborg, det er jo, tror jeg faktisk, jeg har været rundt og kigge, ikke på alle 900 områder, men på rigtig mange, de scorer jo exceptionelt højt. De får 41 ud af 42 mulige point, hvis man sætter point på billedet. Så de har jo i udgangspunktet fremhævet det for jer. Ja. Og på det tidspunkt, tror jeg nok, der var mange i byrådet, som tænkte, jo, men vi har lige et havneprojekt i Sønderborg, som ikke er i mål endnu, og stadigvæk trækker mange ressourcer og kræver mange penge. Jeg tror nok, de fleste i byrådet tænkte, okay, Augustenborg kan blive det næste store, vi skal i gang med, men lad os nu bare sikre os rammerne i hvert fald, og at det var med til, at vi blandt andet købte de her arealer og de bygninger. Er der noget i masterplanen, som du især glæder dig over? Jamen, jeg glæder mig jo især over, at de her fantastiske gamle bygninger, der er i hovedgaden og også i nogle af de tilstødende gader, at de er tænkt til med fondsmidler og anden hjælp at bringe tilbage til det, de var engang. Jeg ved jo, at som privatfamilie, der er det en kæmpe opgave, hvis man køber sådan et historisk gammelt hus og skal restaurere det efter de gængse normer. Med den her plan og det arbejde, der ligger, der byder vi jo ind til borgerne, men vi byder også fonde ind, som vil være med til at sikre det løft. Og jeg tænker, det er det vigtigste element, at dem, der bor der, de også kan se, at her kommer der noget til os. Jeg tror, der er mange, som bor i nogle af de huse, som i mange år gerne vil gøre det rigtige ved deres hus. Men med den her plan, der siger vi jo ligesom, at det er også målet, og vi vil også arbejde på, at der kommer hjælp til. Men jeg tænker, masterplanen den bringer os rigtig tæt på det mål, hvis den bliver realiseret. Masterplanen byder på store udfordringer for både Sønderborg Kommune og Augustenborg By. I næste afsnit ser vi nærmere på det historiske Augustenborg Slot og hertugbyen Augustenborg.